Hej og hjertelig velkommen til det her 30 minutters foredrag om faste og fastens sundhedsforbedrende egenskaber. Jeg hedder Helene Eriksen, jeg er internationalt arbejdende erhvervspsykolog, forfatter og foredragsholder og har i mange år, faktisk over 30 år, haft den her passion for sundhed. Hvordan kan vi få et godt liv via den livsstil, vi vælger? Jeg har studeret funktionel medicin i USA sammen med min datter, der er speciallæge i klinisk biokemi. Og vi har lavet også et tilbud, som vi kalder Lægen og Psykologen, Leaders Health, hvor vi arbejder med ledere for at støtte lederne i at forebygge stress og sikre, at de faktisk har en rigtig god livskvalitet. Jeg har mit eget kursussted nede på Als, hvor jeg også tilbyder nogle uddannelser i faciliterende ledelse, en uddannelse i trivselscoach, de her sundhedskurser, der er hver sommer. Og resten det kan I, og I er meget velkommen til at gå ind og læse. Der kommer også et link til sidst, hvor I kan se både kurserne og min foredrag fra Athenas osv. Men som alle andre, så er der en indstigning i en passion, og det er der også for mig. Fasten begynder for mig, lang historie kort. Jeg er taget på Gerlev Idrætshøjskole. Jeg tager en 4 måneders uddannelse så bliver jeg gymnastikinstruktør. De sidste 4 måneder har vi et fantastisk uddannelsesforløb, der hedder idræt og sundhedspædagogik, hvor vi sådan bygger bro mellem østlig og vestlig kultur, østlig og vestlig kropskultur, filosofi, også det sundhedsmæssige. Og der er vi 10 dage ude i Vesterhavet og faste. Indtil da, der har jeg haft astmatisk bronkitis. Hele mit liv. Jeg har faktisk aldrig prøvet at trække vejret sådan frit. Jeg har haft mega meget feber med det. Jeg har haft mellemørebetændelse. Halvdelen af mit liv føltes som om, jeg har ligget i en seng og hostet. På 3. dagen på den her faste ude ved Vesterhavet, der vågner jeg og kan trække vejret frit. Jeg tænker, det er noget, du drømmer. Det er en fantastisk drøm. Så jeg tænker, jeg går en tur for at få den her drøm til at vare ved, mens jeg kniber mig selv i armen. Bagefter har jeg faktisk nærmest blå mærker, fordi det er jo det er kæmpestort at kunne trække vejret frit. Vores dygtige lærer, han siger så, alle sammen på holdet, når vi kommer hjem, vi skal teste nogle af de ernæringsemner, som vi er grænsen til afhængige af, for at se, om I reagerer allergisk på dem. Jeg var på det tidspunkt ikke bare grænsen til afhængig af, jeg var helt klart på koost. Jeg elskede koost, altså som I nærmest levede af det. Og da jeg får det igen efter fasten, så kommer alle mine symptomer. Alt mit kløen og krassen og min udslæt, mit astmatisk bronkitis, og så var vejen jo ligesom banet for mig. Jeg tænkte, gisp, jeg er taknemmelig for, at jeg fandt ud af det her i så tidlig en alder. Det næste, der så sker for mig, det er de 94, der brænder jeg ud. Og det er en ret alvorlig udbrænding. Jeg går fra at kunne være mega god til at huske. Totalt meget parat. Jeg kan huske menneskers ansigter, navne, steder, alt. Min hjerne bliver som en hullet ost. Jeg kan nærmest intet huske. Jeg er ked af det. Jeg kan ikke koncentrere mig. Jeg kan ikke samle mine tanker. Og jeg tænker, det kan jo ikke gå det her. Jeg er sygemeldt i langt over 3 måneder. Har arbejdet alt for meget, sovet for lidt. Klassikeren. Jeg tænker, jeg må faste. I de mellemliggende år har jeg måske fastet en uge hvert år. Men jeg har jo ikke haft en hjerne, der var hullet ost, så det er ikke gået op for mig, hvor meget den kan for hjernesundheden, den her faste. Så på dag 3, som vi nu skal ind på, hvor man går fra et sukkerstofskifte til et fedtstofskifte, der oplever jeg lige pludselig, at min hjerne, den begynder at blive bygget op. Det er som om, jeg har sådan 100 dedikerede hjernereparatører, der lapper, renser ud, kører truckloads væk af alt muligt gammelt skrammel, danner nye neurale netværk, og lige pludselig kan jeg koncentrere mig. Min hukommelse er der igen. Og så er jeg selvfølgelig endnu mere solgt til faste. Og det jeg så tænkte, det var, i min praksis på det tidspunkt, der var der begyndt at komme alt for mange, der var stressede, og hvis hjernesundhed havde det ligesom mig efter udbrændingen. Så jeg tænkte, det her, det skal flere have glæde af. Så det blev sådan nogle faste kurser, jeg har holdt i nu over 30 år. Jeg har 30 minutter, så jeg ved ikke, om du sådan kan fornemme, det er ret meget, jeg skal have samlet. Så tilgiv mig, hvis du sidder og tænker, du kommer ikke omkring det, og du kommer ikke omkring det. Nej, det gjorde jeg ikke, fordi det kunne jeg ikke nå. Det er alligevel en hel uge, og rigtig mange forskers resultater, jeg koger ned. Så jeg håber, at du er med på lige at tilgive mig, at vi når det, vi når. Det kan altid være en god idé at starte med nogen, der har gået vejen før en selv. Mahatma Gandhi, han siger, hvad øjnene er for den ydre verden, er hvad faste er for den indre verden. Han var en klog mand, og han fastede meget. Så var der Philippus Paracelsus, der både var schweizisk læge og alkymist. Han siger, faste er det største lægemiddel, den indre læge.
Det er jo store ord, og specielt når vi opdrager i et vestligt, konventionelt medicinsk perspektiv. Der har jeg fået meget ud af at læse funktionel medicin i USA, fordi det er jo universitetsprofessorer og universitetshospitalslæger, vi undervises af, som har rigtig meget erfaring i netop en helhedsorienteret måde at gå til krop, kost, psyke og ånd på. Sådan som man kan faste på mange forskellige måder. Man kan faste 1 dag, man kan faste 3 dage, man kan faste 5 dage, 10 dage, 20 dage. Det er faktisk alt lige til, altså der er ingen grænser. Og så er der måske alligevel i den sidste ende. Men i hvert fald ikke nogen, jeg vil sætte for folk. Mange af jer, der lytter og ser med, har måske prøvet intermitterende faste, hvor I spiser, I har et åbent spisevindue på mellem 6-8 timer, og så faster I resten af tiden. Mange af de fordele, jeg skildrer her, dem har I også fået nogle glemt af. Men den her 5-dages faste, den tager det lige et skridt videre. På de her faster fri, find ind til din kerne, der er det 5 hele fastedage. Vi sulter ikke. Vi får rigtig mange gode næringsstoffer. Der er ikke noget med, at musklerne de bliver mindre og sådan noget der, hvor man bliver bange for, alt det her trænet, går det væk? Nej, det gør det ikke. Der er friskpresset safter hver dag. Der er suppeafkog. Og hvorfor spiser man ikke grøntsager? Det er ikke spild? Nej, det er simpelthen fordi, at når man koger grøntsager, så går baserne, de er vandopløselige, så de går ud i vandet, og vi vil gerne have rigtig mange baser, for vi vil gerne have et baseoverskud, så kroppen får hjælp til at kvitte de syrepumninger, der måtte være i muskler og bindevæv. Vi får urteteer, masser af gode pukateer, vi får mælkesyregade safter, så vi også, kan man sige, passer godt på vores tarm, mens vi faster. Og så når vi bliver sultne, og også når vi ikke er sultne, får vi masser af vand med citronsaft. Måske sidder du nu, det vil jeg tænke, hvis jeg var dig. Kan jeg gøre det her selv? Ja, det kan du godt. Jeg vil anbefale, hvis du gør det første gang, så allierer dig med nogen. Du behøver ikke nødvendigvis tage på kursus for at faste. Det kan være en kæmpe hjælp, fordi der er masser af foredrag, der er trygge rammer, der er altid en psykolog og en læge, du kan gribe fat i. Men du kan godt selv. Men allierer dig med nogen, fordi det, der er lidt interessant, og det er nok også derfor, jeg er meget grebet af faste som psykolog, det er, der foregår mere på indersiden, end der faktisk foregår fysiologisk og biokemisk. Rigtig meget af det, der foregår på en fase, uden gråd og tænders gnissel. Det er så organisk, det er så fint, det er så velordnet, det er så kropsligt høj og psykologisk højintelligent. Det foregår på indersiden. Derfor er det også vigtigt, at du har nogen omkring dig, for ellers hopper du i kagedåsen efter 6 timer og tænker, at det her det er simpelthen noget skod. Du har masser af sukkertrank og sådan noget. Så er det godt lige at have en, der siger, prøv lige at høre, lad os lige sove på det. Og hvis det er der med kagedåsen, hvis det er noget, vi skal, så gør vi det i morgen. Og så viste det sig, at i morgen, nu har jeg vel alligevel holdt ud en dag, og så videre. Så man kan godt gøre det selv, men jeg anbefaler, gør det sammen med nogen. Hvad er det for noget med det her faste, og hvorfor er det så virksomt? Det har du jo prøvet, hvis du har lavet intermitterende faste. Det er simpelthen, fordi kroppen får lov til at hvile. Det er jo egentlig enormt logisk. Det, der sker på den her 5-dages faste, det er jo, at på 1-3 dage, det kommer an på, hvor grundigt du har trappet ned. Hvis du har været rigtig dygtig til at trappe ned, og du har, han har sagt, gjort, hvad jeg skrev til dig, eller hvis du faster selv, at du bare har været grundig med at trappe sukker ned, så har du taget alle turene med at få hovedpine, når du trapper ud af kaffe, når du trapper ud af nikotin, når du trapper ud af dit sukker. Og så kan det faktisk allerede ske på anden dagen. Men som regel for de fleste af os, så går vi fra et sukkerstofskifte, hvor kroppen nedbryder alt det sukker, der er i blodårene, alt det sukker, der er i leveren, hvor glykogendepoter. Og så tænker kroppen, gisp, hvad gør jeg nu? Jeg skal sørge for, at mit menneske overlever. Jeg har brug for noget at overleve på. Der er ikke noget sukker i sigte. Jeg har sendt alle mine de der signaler, der har givet os de her cravings. Og hun reagerer bare ikke på det. Hvad gør jeg? Hvad har jeg? Jeg har mine fedtdepoter. Og det er lige her, vi går helt naturligt i gang med at få brændt fedt. Og for de af jer, der sidder og tænker, jeg har været på så mange kurer. Jeg har prøvet kalorietælling. Jeg har prøvet kalorietælling plus at gå i fitness og en time hver dag. Og ved du hvad, det kan godt være, at jeg tabte mig, men med det samme, jeg begyndte at kigge på en appelsin. Eller bare kigge på en kagedåse, så tog jeg på igen. Det, der sker, når vi faster, det er jo egentlig, vi gør meget, som vores forfædre gjorde. Så vores kroppe kender til det. Så
det her med, at vi begynder at forbrænde fedtet, er for vores kroppe egentlig, når vi sådan kigger på hukommelsen, der er lagret i vores DNA, så er det ikke noget, der er fremmed for os. Vi skal bare lige finde gearskiftet. Det kan nogle gange lige tage lidt tid, allerførste gang du faster, og finde det, jeg kalder gearskiftet, hvor kroppen den går fra, nu har det været sukker, og nu skal den i gang med at forbrænde fedtet. Så kan det være, at du så tænker, og hvor forbrænder den fedtet først? Sig på maven. Det kan jeg desværre ikke sige, fordi det er ikke det, den gør. Det er det sidste sted cirka, at den gider at forbrænde fedt. Ærgerligt. Men til gengæld så har den en tendens til at starte med ballerne. Den tager selvfølgelig der, hvor det er mindst vigtigt, og der hvor vi jo virkelig har det fedt, som også vores forfædre, de sådan kørte lidt på, når der var trange tider. Det var mavefedtet. Det er det, der sker, når vi går i gearskifte fra sukkerforbrænding til fedtforbrænding. Der kan vi sige, yes, nu begynder jeg at forbrænde fedt. Det er der, vi begynder at få energi. Og man tror, det er løgn, så meget energi man får. Altså hvis man tænker, at jeg går fuldstændig, jeg har haft læger og sygeplejersker og professorer på mine kurser, og som der var en læge, der sagde, at jeg får en nyrestop der et eller andet træ, og en sygeplejerske, der sagde, hvis ikke jeg spiser hele tiden, altså sådan har det altid været med mig, hvis ikke jeg spiser hele tiden, så går jeg kold, og jeg bliver vrissen, og jeg får det ringe, og jeg får kvalme. Og bagefter må de jo finde ud af og erkende, det var nogle antagelser, vi havde. Og sådan er der rigtig mange antagelser om os selv, der i løbet af ugen, helt stille og roligt, uden at vi skal gå i sådan en psykoterapeut-modus overhovedet. Det sker stille og roligt, alt imens vi faktisk bare går igennem det. At mange af de antagelser, vi havde om os selv og om mad, jeg skal da have, de bliver helt stille og roligt transformeret. Sådan at når de 5 dage er gået, og vi måske når vi kommer hjem, og vi har været hjemme i 3 dage, tænker, nu skal jeg simpelthen have det her, for ellers så ved vi jo godt, nej, det er faktisk noget, jeg billeder mig ind. Det er jo ikke rigtigt. Jeg har gjort det 5 dage uden. Nå ja, det er faktisk rigtigt. Så på den måde tager det jo, jeg ved ikke om du kan høre det, men meget af den energi, vi brugte på mad, og jeg skal der have, den kan vi bruge til nogle andre ting. Vi kan bruge den til at kigge indad, hvad der også er en meget stor del af det, vi gør, og derfor har jeg også kaldt kurset som undertitel Find ind til din kerne. Jeg har prøvet rigtig mange ting ud over faste. Det er stadigvæk den disciplin, jeg går tilbage til, for der er for mig ikke noget, og bestemt også for mange af mine tusindvis af deltagere, for de kommer tilbage år efter år. De meddeler også, at de har prøvet meget andet, men der er ikke noget, der kan få os ind til kernen, som faste kan. Det er jo min oplevelse, og deres oplevelse. Det er ikke sikkert, det bliver din, men det kunne være. Så hvad sker der så? Hvor kommer energien fra? Jamen, når leveren, når vi begynder at forbrænde fedt, så skal leveren jo være med til at nedbryde det her fedt fra fedtsyrene, og det betyder, at et affaldsprodukt faktisk i fedtforbrændingen, det er ketoner. De udskilles så til blodbanen og fordeler sig, og det, der er ret fantastisk ved dem, det er, de giver både energi til muskler og nyrer, og ikke mindst til hjernen. Det var simpelthen det, jeg oplevede der i 94, hvor jeg brændte ud, hvor jeg fastede. Det var lige præcis det her fænomen. Det var, at nu begynder ketonerne at reparere, bygge op, danne nye neurale netværk. Masser af affald væk. Den vaskemaskine, der ikke havde vasket min hjerne ren, fordi jeg sov for lidt og arbejdede for meget. Det sker nu. Så det giver den her bedre koncentration, det giver den her øgede hukommelse. Og hvad måske, jeg ved ikke om det er endnu bedre, men i hvert fald lige så godt er det, at det reducerer inflammation. I min familie, der har jeg Alzheimer. Så jeg er jo meget observant på, at det er vigtigt for mig også af den grund, at jeg faster. Så jeg har faktisk 2 uger forår og efterår, hvor jeg kun vandfaster. Og det er simpelthen for at gøre, hvad jeg kan for at forebygge Alzheimer. Og så faster jeg med mine kursister hver sommer. Så det er et super brændstof for hjernen. Prøv at forestille jer, at man ved egentlig bare at lade være med at spise, kan man reducere hjernens inflammationsniveau, øge koncentration og hukommelse, og så også, at der skabes nye neurale netværk. Ja, what's not to like? Hvis du har nogle spørgsmål, så skriv dem i chatten. Så tager vi nogle få spørgsmål til sidst, det vi nu måtte kunne nå.
Når vi når til tredje dagen, så er der noget andet, der også sker. Fordi vi vil jo rigtig gerne, som jeg nævnte, have baseoverskud. Hvorfor vil vi det? Det vil vi, fordi i hver eneste celle, der er der noget, der hedder en pH-værdi. Den skal helst ligge på 6-7. pH-værdien er faktisk vores garanti for, at vores celler sådan billedligt talt kan fungere som batterier. Det vil sige, at der er lys i lampen, der er energi. Hvis vi spiser for meget syredannende, og hvad er syredannende? Jamen det er alle animalske produkter. Jo mere plantebaseret man kan spise, jo mere basedannende er det. Jo mere animalsk, jo mere svært fordøjeligt er det også. Jo mere plantebaseret, jo mere let fordøjeligt er det. Og det siger jeg, fordi ultrakort fortalt, når man får overskud af syre, og det gør mange af os igennem et liv. Nu er der meget sådan rør omkring det plantebaserede, men det har det jo langt fra altid været. Så mange af de klienter, jeg har haft i min praksis, de har troet, at når de fik gigt, og når de fik Alzheimer, og når de blev dårligt gående, og når de fik tarmforstyrrelser, at så var det alderen. Det kan selvfølgelig være alderen. Min erfaring er blevet i løbet af de her 30 år, det er langt mere akkumuleret syreophobning og en knap så opbyggende livsstil. Så hvorfor får vi de her skavanker? Det gør vi blandt andet, og ikke kun. Men det gør vi blandt andet, fordi at når vi ikke får baser nok, så tænker kroppen, hvor gør jeg af de syre, jeg spiser? Jeg kan ikke udskille dem tilstrækkeligt via min udånding. Jeg kan ikke udskille dem tilstrækkeligt via min urin. Jeg kan ikke udskille dem tilstrækkeligt via min hud, via mine porer. Hvad så? Jamen så må jeg jo ophobe dem, sådan så de ikke ophobes på steder, hvor vi snakker vitale organer. Så der er kroppen super intelligent igen. Hvad gør den? Den ophober det først i muskler. Det er der, hvor vi kan begynde at mærke, jeg synes godt nok ikke, jeg er så smidig, som jeg plejede at være. Jeg synes ligesom, det er sådan ved at blive lidt stramt. Når så musklerne er hobet op, og der er immer mange muskler at tage af, men så tænker den, hvad gør jeg nu? For nu kan jeg ikke ophobe mere i musklerne. Så begynder den at ophobe i bindevævene. Det er der, vi kan begynde at mærke, at vores elastikker, som billedligt talt man godt kan kalde vores bindevæv, de bliver lidt slappe. Vores system bliver slapt og ufleksibelt af syreophobninger. Det vil sige, nu begynder for eksempel vores tyktarm at hænge lige her midt på. Den trykker så på noget tarmsystem. Den trykker på tyndtarmen. Så tyndtarmen, så bliver den også lidt tung. Og så trykker den på hvad? Jamen, hvis man er kvinde, trykker den på en livmoder, der bliver foroverbøjet, bagoverbøjet, sidebøjet. Og så tænker vi, jamen, nu er der noget galt med min livmoder. Livmoderen fejler sandsynligvis ikke noget, men trykket gør jo, at et eller andet sted skal livmoderen jo være, så den bukker sig. Sådan er vi så tilpasningsdygtige. Men når vi får baseoverskud, så kan kroppen jo kvitte syrerne. Og det gør den i meget stort omfang. Og det vil sige, at i løbet af sådan en uge, der får vi faktisk mere og mere fleksibel muskelvæv, bindevæv osv. Mange af os kan også begynde at mærke det i vores knogler, fordi det er jo sådan næsten der, hvor det kan blive lidt invaliderende. Det er jo, når kroppen tænker, nu kan jeg ikke engang ophobe det i bindevævet mere, hvad gør jeg så? Ja, så er gode råd jo dyre, fordi vi kan ikke tillade os at ophobe det i hjernen andre steder. Jamen, så må jeg neutralisere de syre. Ja, det må du. Hvordan gør jeg det? Jeg tager kalken fra knoglerne, kalken fra tænderne. Det er faktisk smart på en måde, ikke? I anførselstegn, fordi kalk er basedannende. Men det er jo enormt synd for os mennesker, at vi skal derud, for det er der, det virkelig begynder at påvirke vores livsstil negativt. Så det kroppen gør, når den får baseoverskud, og den svømmer jo i baser fra morgen til aften, eksempelvis med den model, som jeg kører med og har udviklet og justeret på i over 30 år. Den begynder at udrense sine syreophobninger fra musklerne og bindevævet. Det giver mere energi, det giver mere spændstighed. Og det vi jo ikke skal kæmpe af, det er, spændinger skal også bruge energi for at blive holdt fast. Det skal både fysiske og psykiske spændinger. Her står det meget fysisk, men der er jo en helt fin psykisk pendant her. Fordi der, hvor vi ophober syre,
Det er mange gange der, hvor vi er lidt stressede. Det er mange gange der, hvor der er for meget på vores tallerken. Det er mange gange der, hvor vi ikke har overskud til at lave ordentligt mad. Det er mange gange der, hvor der lige ryger noget fastfood ned. Det er lige der, og så og nogle pomfritter og det gør jo godt og sådan noget, og belønningshormonerne de virker, og så kan jeg lige lidt igen. Men det er jo ikke ligefrem basedannende, vel? Så det vil sige, at mange gange, når syre ophober sig, så kan det have en sammenhæng med, at vi er i situationer, hvor vi er stressede, pressede, kede af det. Vi er måske ved at blive skilt, hvor børn bliver mobbet i skolen. Det kan være, at vi bliver mobbet på vores arbejde. Det kan være, at vi har nogle syge forældre, der skal på plejehjem. Alt sådan noget psykosomatisk, det følges ad. Så når syrene kvitter, så er det min meget klare erfaring, så kvitter mange af vores hukommelser fra de her spændingsfyldte perioder, de kvitter også. Og derfor er det så vigtigt det her med, at vi er i trygge rammer, har nogen at snakke med, taler om hver dag, hvad er det, der sker, så du ikke er alene, men du i hvert fald har en buddy, du kan tale med, en god veninde eller ven. Fordi der vil være meget psykologisk materiale, der dukker op. Så er der nogle andre meget sundhedsforbedrende forhold, der gør sig gældende, nemlig at det er blodtrykssænkende. Jeg har sådan en 4-5 blodtryksmålere liggende på mit kursussted, og så kan folk måle deres blodtryk fra dag til dag til dag. Der er en del, der finder ud af at holde det op. Det er jo sænket, jamen skal jeg så trappe ud? Og så konsulterer vi så vores læge for at høre, kan vi det? Mange de holder den faktisk bagefter, trapper enten helt ud af deres blodtryksmedicin, eller har reduceret deres indtag. Det giver en lavere hvilepuls. Det reducerer vores fedtlever og det usunde fedt omkring organerne. Så er der nedbrydning af uhensigtsmæssig væv, som vi har været inde på. Det kan være cyster, det kan være tumorer, det kan være hælsporer. Og så er der måske nogen, der sidder for deres et eller andet kaffe-te, noget galt i halsen, når jeg siger tumorer. Jeg siger ikke, at det her, at faste, det er en kur mod kræft. Men der er tumorer, der er glukosekrævende. Og det vil sige, at når ikke de får deres glukose, så stopper de deres vækst. Der er også rigtig meget, der tyder på, meget forskning, der tyder på, at kræftceller, de har det ikke særlig godt. De trives ikke særlig godt i basemiljøer. Det vil sige, at faste kan være forebyggende. Det kan også stoppe en kræftudvikling. Forskningen, der er meget forskning på det her område. Jeg er altid lidt forsigtig med at sige noget i forhold til kræft, men der er ingen tvivl om, at eksempelvis glukosekrævende tumorer, de får ikke noget at leve af. Og andre kræftceller, hvis ikke de kan lide base, jamen, så stopper de jo deres vækst. Så der er bestemt noget forebyggende i at faste. Og selvfølgelig kommer det an på, hvilken livsstil man har bagefter. Fordi det er jo der, det hele står og falder med. Det er, hvilken livsstil vælger du at leve med efterfølgende. Den her øgede fedtforbrænding, den giver et vægttab for kvinder 450 gram om dagen, for mænd 500 gram. Når vi motionerer lidt, og det gør vi hver morgen, der er yoga og bevægelse hver eneste morgen, så er der foredrag om faste, hvad der sker hver eneste dag. Så vi kan simpelthen følge vores vægttab dag for dag. Så er der jo det ved det, at når der er mindre slid på en krop, så det vi kalder aldringstegn, de bliver altså også reduceret. Så det er sådan, vi kan se det på vores hud. Bindevævet bliver mere smidigt, huden bliver mere smidig i ansigtet. Alt i alt, når vi også giver tarmen et hvil, så vil det også sige, at noget af det, der glæder mig rigtig, rigtig meget, det er jo, når dem, der havde tarmsygdomme, irriteret tarm, kronsygdomme, havde utæt tarm, når de, kan man sige, i løbet af en faste får de her oplevelser af, at der er mindre og mindre, at færre af de her symptomer. Og når de fortsætter en plantebaseret livsstil, plus minus nogle kosttilskud, så er det faktisk meget ofte muligt at fortsætte den her sundhedsforbedrende effekt. Så vi undgår det her med utæt tarm, og vi kan sætte de her autoimmune symptomer i stå, eller måske få dem vendt. Så hvad er essensen af fast og fri? Find ind til din kerne. Hvordan kan du bruge det, hvis du vil gøre det selv? Eller hvad kan du anbefale til nogle af dem, du kender, som når du har hørt det her, tænker, det kunne de godt lige have brug for. Enten at gøre det selv, eller tage på et kursus. Nedtrapningen er alfa og omega, fordi man trapper ikke kun fysisk ned, man trapper også mentalt og psykisk ned.
Det er vigtigt, at man oplever sig selv spise færre mængder, trappe ud af sukker, trappe ud af koffeinen, for ellers så får man en knaldende hovedpine, når man kommer. Jeg har stadigvæk en video af mit allerførste festekursus, hvor der var en herre, der ikke havde trappet ned. Altså han opførte sig simpelthen som en lille terrorist, og alt var galt, og vi var alle sammen idioter, og han ville have en ny dronning, og hans kone skulle skiftes ud, og der var mange ting galt. Og på 4. dagen, så kunne jeg slet ikke forstå, at det var ham. Så jeg kan varmt anbefale at trappe ned. Det giver et helt andet udbytte af din faste. Du kan komme nogle helt andre trin ind i dit system. Kom meget, meget tættere på din kerne. Der er daglige meditationer på dine organer og kirtler. Det er måske ikke noget, vi er så vant til i vores kultur. Jeg har gjort det i over 30 år med alle mine kursister, gør det også med mig selv, når jeg faster. Det er jo ikke ukendt, når man kigger ind i antropologien, at stammer, de snakker med deres knæ og med deres organer. Vi har nok ikke så meget tradition for det i vores kultur, men man kan sige, forskerne kan fortælle os, at vores kroppe har hukommelse. Så vores kroppe er højintelligente og ved rigtig, rigtig meget om hvor vi er på vej hen i sygdoms- eller sundhedsbilleder, før vi overhovedet helt får en bevidst tanke om det. Det betyder jo også, at når man først har talt med sine organer og sin højintelligente krop, og fået nogle informationer, også om noget, som man tænker, det var kattens. Det har den jo så meget ret i, men det har jeg faktisk fortrængt. Så får man et andet tillidsforhold. Det vil også sige, bagefter er det langt sværere at hoppe ud i nogle af de cravings, vi godt ved, der er usunde. Fordi det er ligesom om, vi har fået en ven, og den ven er kommet tættere på. Så man får et helt andet forhold til sin krop, i og med, at vi mediterer på organer og på kirtler. Hver dag er der mindfulness-meditationer. Jeg er uddannet i mindfulness-baseret stressreduktion for Aarhus Universitet og University of Massachusetts. Så jeg holder meget af at integrere det, da det jo også danner nye neurale netværk i præfrontal cortex og får vores amygdala til at reducere sin aktivitet. Der er bodyscans hver aften. Vi laver blid yoga og bevægelse hver morgen. Det er vigtigt det her med kroppen, det er vigtigt det her med krydsrefleksbevægelser. Det er vigtigt det her med lavemang og tarmmassage. Hvis I tænker, lavemang, hvad er det? I får et fint grundkursus, som der endnu aldrig er nogen, der er bakket ud af, i at tage et lavemang. Og hvad er lavemang? Det er simpelthen en tarmskyldning med kamillevand, der har kropstemperatur, som stille og roligt løber via endtarmen ind op igennem tyktarmen og gør hvad? Simpelthen blødgør de slakker, der også sætter sig i tarmvæggene, når vi er spændte, når vi er i anspændte situationer. Jeg ved ikke, om du har prøvet det her. Du går til psykolog, du går til psykoterapeut, du går til et eller andet, og det vil bare ikke slippe. Du kan bare simpelthen ikke slippe det. Du kan ikke blive fri af det. Mit indtryk er blevet, min erfaring er blevet, meget af den hukommelse fra anspændte situationer, udfordrende situationer, traumer, de sidder også i slakkerne. Og slakkerne, det er egentlig lidt uheldigt, fordi de mudrer egentlig en hel masse tarmtråde til, så vi kan optage tilstrækkeligt meget næring. Når vandet så blødgør de her tarmslakker, og de forsvinder, så kan viljerne vågne op til død og begynde at optage næring. Men, der sker også det, at her forsvinder så også den hukommelse, som vi måske har gået og næsten skældt os selv ud for. Hvorfor kan jeg ikke slippe det? Hvorfor kan jeg ikke slippe det? Det er super svært at slippe det, når det er ophobet i tarmen. Jeg er lidt en, der har knold i nakken under de her faste kurser. Jeg rammesætter meget stramt, og det gør jeg, fordi der foregår så meget psykisk, biokemisk på de indre linjer, at for at være psykologisk trygge, så skal I simpelthen have faste rammer. Og det skal I også huske, når I faster selv. Giv jer selv nogle faste rammer. Det er ikke sådan noget, måske jeg står op kl. 10, og så kan det være, nej. Altså, jeg kan varmt anbefale faste rammer. Det giver en helt anden ro. Og så står der med 3 udråbstegn, næsten ingen sult. Det er fordi, nogle af de spørgsmål, jeg får oftest der, hvad gør jeg med min sult? Du går en tur, du drikker noget citronvand. Tilbagemeldingerne fra mine faste kurser er, det er nanoprocent, der føler sult. Og hvis de gør, så er det meget, meget kort tid. Og det er også noget, man bagefter tænker, når man sådan, og jeg skal da have 2 uger efter kurset. Nej, jeg skal jo egentlig ikke have så meget. Altså, jeg har klaret mig 5 dage. Det er jo egentlig bare en gammel vane. Det var simpelthen, hvad jeg havde med til jer. Sådan kan 30 minutter gå ret hurtigt. Og jeg skal lige høre min buddy her, Andreas, om der er nogle spørgsmål. Der er simpelthen rigtig, rigtig mange spørgsmål, Helen. Holy, jeg er nødt til at vælge lidt ud i dem. Men vi tager dem fra en anden af, så ser vi, hvor langt vi kommer. Ja, det er det, vi gør.
Vi har en, der hedder Linda, der spørger, har 16 timers daglig faste samme virkning som 5-dages faste? Altså 16 dage, hvor man laver intermitterende faste. Kan du læse det ud af det? Nej, der er kun det. Altså, jeg tænker bare, altså 16, hvordan altså 16 hele dage, hvis det er det, du spørger om, Linda. 16 timers faste. Nå, 16 timers. Jamen det er jo det her intermitterende. Yeah. Ja, nej. Mange af de her fordele får du med. Men du får måske ikke den her dybdegående kerneoplevelse, og du får heller ikke den her dybdegående tarmrejsning, fordi du spiser jo immer væk. Så i og med, at tarmen den får ro, systemet får ro, det er 5 dage. Den der ro, den gør også noget ved os. Så du får en lidt dybere effekt her. Og af min erfaring også en noget mere varig effekt. Også fordi din fedtforbrænding, den er større, i og med at du jo slet ikke spiser noget. Og det vil sige, i de fedtlag ligger der som regel også nogle hukommelser, nogle gamle antagelser, nogle traumer, der kan få mulighed for at løsne sig. Så du kommer vil jeg mene, nogle skridt dybere, både biokemisk og psykologisk. Tak. Så kommer der et lidt længere spørgsmål, men det er mest fordi, der er lige en kommentar knyttet til. Det er Jette, der siger, kære Helen, jeg er så heldig at have været på kursus hos dig for cirka 10 år siden. Tak. Min store udfordring er, efter at have stress i mange år, har jeg fået flere slags medicin mod stofskifte, kolesterol og højt blodtryk. Og hun synes, det er svært at komme tilbage til faste. Hun besvimer alvorligt nogle gange. Har du haft kursusdeltager med den udfordring? Ja, det har jeg. Og det er, at efter nogle gange så tager jeg samtaler med jer inden, ud over det spørgeskema, jeg sender jer. Men nogle gange så kommer jeg også på modificeret faste, sammen med de andre, der faktisk kører den her model. Simpelthen for, at I er i trygge rammer, men I kan komme ind i faste-moduset igen og finde et tråd, og vi kan følge jer med blodtryk og så videre, sådan at I i de her trygge rammer finder det her tråd og kan på en eller anden måde få nulstillet systemet. Så det har jeg. Tusind tak. Så er der lidt hurtigt det her. Ja. Vibeke spørger, kan man fortsætte efter fasten med ketokost? Ja, det kan man bestemt. Man kan fortsætte med ketokost. Jeg anbefaler en ugenlig faste dag. Man kan fortsætte med også intermitterende faste. Altså egentlig alt det, man ved, også fra forskningsside, der forlænger den her virkning. Og en ugenlig faste dag sammen med intermitterende er jo vældig fint, men ketokost er jo altså også super, fordi så bliver vi ved med at opbygge hjernen, ikke? Og det er der jo altså virkelig, det er guld. Så tager vi lige 2 mere, Helen. Kan vi nå det? Godt. Det kan vi godt nå. Okay. Vi har en, der hedder Karin, som spørger, hvorfor faster du ikke mere, for eksempel 5 dage hver måned? Hvis hun forstår det rigtigt, så siger hun, at du faster 5 dage forår og 5 dage på efterår og sommerkursus. Og tak for det. Det er egentlig primært fordi, at, og det fik jeg ikke sagt, så tak for det spørgsmål, Karin. Jeg anbefaler ikke, at man faster, mens man arbejder. Fordi at, i hvert fald ikke, hvis man er uerfaren faster, så kan man jo sige, fordi der dukker så meget psykisk op, at jeg har haft så mange i min praksis, at de faster, mens de arbejder, og så kommer de og kan ikke forstå, hvorfor de overspiser og er blevet udholdelige for deres ægtefælle og sådan noget. Og det er jo simpelthen fordi alt det psykiske, vi ikke tager os af, det bliver jo til mønstre. Og så har vi lidt virkelig gang i noget, der kan blive lidt uoverkommeligt for os. Jeg tror ikke, jeg gør det, fordi at når jeg faster på vand for og efterår, så går det meget, meget dybt. Jeg har min meditationspraktiser, jeg har min yogapraktiser, mine gåturspraktiser, så det føler jeg egentlig er rimeligt. Og så om sommeren faster jeg så de her 2 til 3 uger. Så det fungerer egentlig rimeligt for mig. Der er nogle perioder, hvor jeg ved, at jeg arbejder for meget og sover for lidt. Af forskellige årsager, sådan noget med transatlantisk og ikke nok søvn og jetlag. Så gør jeg det. Så har jeg nogle måneder, hvor jeg gør det hver måned. Altid. Og det sidste, det er egentlig mere en kommentar, Helen, til lige at runde af på. Ja. Det er Bente Elisabeth, der skriver, kære Helen, dejligt at se dig igen. Jeg glæder mig til endnu et fastekursus nu til sensommeren. Kan varmt anbefales. PS, dit foredrag inspirerer til at holde fast i de gode vaner. Så det er jo bare dejligt. Tak, Bente Elisabeth. Og tak til jer, der kiggede med. Jeg håber, I fik nogle drys inspiration. Kig ud på min hjemmeside, hvis I vil se mere om kurser. Ud på Athenas hjemmeside, hvis I vil se mere om foredrag.
Det kan være, at vi ses derude, så hiv fat i mig. Jeg ville elske at tage mig en snak med jer, både om trivsel og arbejdsglæde, ledelse og ikke mindst sundhed. Tak skal I have.